Har vi overhovedet penge med? Hvad siger du til at kunne se alle Olsenbanden-filmene online? Eller en aldrende klassiker, som alle elsker, Debbie. Hvorfor har du så travlt? Det er netop blevet muligt. Der er 3 timer til, at Lise kommer hjem. Nordisk Film lancerede i dag en online streamingtjeneste ved navn DanskFilmskat.dk. Her kan du streame danske klassikere fra 1931 og frem til år 2000. Nej, hvor ser det spændende ud. Vi kan se på den interesse, der er, når vi har begyndt at skrive om det på Facebook, og vi kan jo se, hvor mange seere der stadig er til de her film, når de bliver sendt på almindelig Flow TV. Så der er helt klart en efterspørgsel efter det her. Og nu er det jo over 50% af danskerne, der ser levende billeder på internettet hver eneste dag. Tror du, far ville have brugt sig om at have sådan en lille dukke til datter? Det begejstrer skuespillerne. Jeg synes, det er vidunderligt, at de gør det. Jeg synes, det er pragtfuldt, at alle de der film nu bliver, så vi kan se dem alle sammen. Det synes jeg er en skide god idé. Og det forstår jeg godt, at Nordisk Film gerne vil lave. Det er rigtig godt, for sig, så bliver vi, overlever vi jo, når vi nu dør snart. Og de er glade for, at de næste generationer stadig efterspørger deres film. De små drenge, der vokser op, og piger i dag, de har den stående hjemme i reolen, ikke? Og de ser dem, og det kan jeg jo mærke. Altså, folk, der ikke var født, da vi lavede dem, de elsker dem også. Hvad tænker du om, at der er flere generationer, altså nogen, der nærmest også bliver født nu, som er så interesseret i de danske film? Jeg ved ikke, hvorfor de er det, men det er de altså. Min datter, ja, hun er så 30, ikke? Men hun ser da Huset på Christianshavn, og hun ser alle de gamle danske film. Nej, men så skal vi lige se dem, og så hun synes, det er ligesom toppen af hygge. Jo, kom nu. En lille mus. Hva? Kom nu. Og så er der faktisk en sidegevinst ved at se de danske klassikere. Ja, fint. Det er en god sovepille, var jeg lige ved at sige. Du kan gå lykkelig i seng, når du ser de gamle danske film. Ved du for eksempel, hvad det koster at lege selskabslokaler og musik og ferskrøget laks og valdorfsalat? Nej vel!